Hej YouTube, og velkommen til en Let's Play igen. Og ja, jeg er blevet helt amok i de her gamle spil. Og i dag er det Kuspanikud. Og ja, det er etteren, men bestemt ikke det første, jeg spillede. Jeg spillede toeren til at starte med. Men jeg synes faktisk, etteren den er meget sværere. Hvis man skal klare hele spillet rigtigt og få alle ting. Og så kan du kun bruge dine piltaster. Og det elsker jeg, for jeg er god til piltasterne. Men det her, det er jo lidt aller krok, og jamen, jeg har tænkt mig at køre alle spillene. Jeg har allerede skaffet... jeg har allerede skaffet toren og treeren. Toren, kan ikke huske, hvad hedder. Og treeren hedder Warp, tror jeg nok. Og den har jeg faktisk spillet rigtig lidt. Men jeg har gennemt dem alle sammen. Dejlige spil. Elsker Kuspanikud. Spyro, som jeg også snakker om, kommer også. Og så husk dog for delen at skrive jeres yndlingsspil og jeres første spil. Gammelt spil. Og der kommer selvfølgelig også nye. Og det der, det var en fantastisk lyd. Jeg har taget musikken fra, og det har jeg på grund af, at hvorfor er det, jeg har gjort det? Det har jeg gjort, fordi jeg synes, den er irriterende. Ikke så vildt musikken over nu. Det er allerede første map. Jeg ved ikke engang, hvad jeg skal, hvis det skal være. Jeg øver mig. Skal lige høre en gang. Yes. Og lad os nu se, hvordan det går. Den slutter jo allerede der. Skal vi ikke lige løbe tilbage en gang? Og så lige se. Var der nogen huller? Håber ikke, der var... Nej, så der var den der. Yes. Yes, men vi kører videre. Her i højre side. Åh ja. Det er jo en rigtig irriterende en. Og jeg... Jeg vil bare gerne complete den. Det der var faktisk lidt dårligt, jeg kunne godt have gjort det, men jeg skal lige vende mig til det her styrsel igen. Så må vi få nogle kasser i hovedet, altså. Men jeg, jeg skal lige se på tiden, det har jeg ikke engang gjort. Jeg misser to kasser, det var vel nok ærgerligt. Vi må tage en eller anden special, og vi tager hele lortet. Og jeg klipper i det. Det her bliver ikke klippet. Okay, jeg har styr på det. Men ja, og så det var bare, det her spil synes jeg også er rigtig fedt, især når vi kommer længere hen. Jungle Rollers og Rollers, det er også ret fedt, altså det bliver rimelig hæftigt, når man kommer længere hen, det kan jeg huske. Det er faktisk rigtig svært. Det man kan ikke lade det der, hvor man falder. Men det er genialt lavet, jeg var kræftet med kun et år, at lave det her spil her. Jeg nyder bare at sidde og spille, og det musik. Den stemning, der er. Der er kokohovederne. Måske er det den her bane, hvor man kan tjene utrolig mange liv. De der kokohoveder, de er lidt spøjs, de har lavet det. Oh my god. Der er også Indian, og jeg tror sgu også, der er Cortex i nogle af dem, når vi kommer længere hen. Altså, det er meget vildt. Jeg tænker, og der skal man have en grøn diamant. Kokoet der kunne jeg fortsætte. Så er vi allerede 10 liv. Det går rigtig godt. Det var den der, der siger sats, og det gjorde vi også. Simpelthen. Så sker der noget. Koko, bane. Er det den der sindssyge en, hvor man skal op over de der tentager? Nej, det er det dog ikke. Det er også Engine, sorry. Der var en, jeg kan huske, hvor vi altid spillede for sammen. Der kunne man få 8 liv eller sådan noget. Den her, den giver ikke en skid. Heller ikke særlig svær. Koko, det er vist bare sådan... Jeg synes, jeg kan bedre lide systemet i Crash Bandicoot 2, hvor man der er sådan en bonusbane. Og så kom der lige træeren, som jeg ikke så godt kunne huske lige nu. Og så var der selvfølgelig Twin Seven, eller nej, Wrath of Cortex. Hej, Koko. Så var der The Wrath of Cortex til PlayStation 2. Og så kom der, okay. Nå, så klarer man den på den måde. Nej. Okay, det var fordi det er emulator. Jeg skal lige vende mig til det. Vi tager bare 4'eren. Jeg skal ikke have slettet mit croc game, der er det sindssygt, mand. Det ville da være ærgerligt. Nej, men så kom der også det der, hvor de arbejdede sammen. Og så kom der det der of the Titan, og der stod jeg af. Så var Crash Bandicoot ødelagt for det live. Altså bare sådan sanity, det var sådan også lidt rodet, den måde det var lavet på mig i gang. Samme med Spyro, det er fuldstændig det samme. Jeg kan ikke huske, hvad det hed, men det var mærkeligt noget, de lavede.
De lavede et godt også til PS2, som jeg også har tænkt mig at spille, fordi det var bare super. Åh, nå. Mistede jeg kasser igen. Der står der great. Det må da være godt. Men ja. Og PS2-spil kunne jeg også godt tænke mig. Altså, jeg vil gerne komme ud på alle kanterne. Fordi at hvis jeg... Jeg synes, det er fedt. Jeg synes, det er fedt at spille. Jeg kommer også stadig montage. Jeg glemmer intet på min kanal. Jeg laver bare lige det, jeg har tid og overskud til. Og det er sådan nemmest lige at smide sådan en let play op her. Fordi... At jeg har også nogle andre ting, jeg skal lave lige i hverdagen i hvert fald. Og så er der ikke så rigtig tid. Og den her bane her, den er ikke så svær, men den bliver svær, når vi kommer længere hen. Det er 100 på den, ja. Er der ikke sådan nogle ulla-buller ting, der løber ind? Eller er det først senere, der er skjold og alt det selv? Nå, der har vi på igen. Der var et liv, lot. Genial lyd. Genial soundtrack, de har lavet der. Ja, det kan... Det kunne man godt. Åh, der vil jeg troede, der var flere. Jeg spillede faktisk med min far, altså det var sgu ret sjovt dengang. Min far spillede også meget PlayStation. Jeg glæder mig til, at han også skal se det. Ikke med en skrop. Hold kæft, far, vi spillede det mange gange. Men også Crash Bandicoot, det var sindssygt, mand. Altså... Men han var ikke så vild med det her Crash Bandicoot, fordi... At... Han er ikke så god til at styre med piltasterne. Og det er jeg, åbenbart. Så... Åh, shit! Hey, du! Hvad fanden skal jeg... Nå, jeg skal hoppe på ham garanteret. Men jeg kan jo ikke lide. Det var en mand. Så har vi en fredspib. Koko, tak for det. Nå, så skal vi træde. Ja. Det går meget godt. Lad os se engang, hvad der sker. Okay, det er igen sådan en... Det er også sådan lidt, eller det tema, de lavede i toeren. Nogle af de der... Jeg skal derind! Og det... Der kan jeg så bedre lige til The Wrath of Cortex, som man får to gange, så er lidt langt til det der. Hvad sker der her? Okay, vi skal op på den der. På den der. Det var ikke så svært. Ej, Koko, det var gavmild. To styks. Liv til mig. Yes. Ses du. Jamen alt det der, jeg skal lige... Der er også nøgler og muligt shit, altså det... Nå, The Great Gate. Men ja. Fantastisk at få lov til at spille det igen. Jeg har ikke regnet om. Hop! Ej, det var dumt. Og der skal man have den guld diamant for at komme over der. Ingen gang huske, hvad der er derovre. Han tager en map eller et eller andet. Lad os se, hvad der sker. Ja, ja. Tak for det. Tak. Ja. Der er roligt nu, ikke? Det er ikke... Det er ikke så fedt, med så mange kasser i hovedet. Okay. Så er vi på fjerde map. Ja. Gode gamle stenmænd, eller hvad fanden er der ryger ned i hovedet på en. Også fantastisk fundet på. Handler det om at holde hovedet lige, og så hurtig reaktionsevne. Og hvis man skal kasserne, så skal man også. Men det gider jeg ikke gå efter lige nu. Jeg spiller lidt sikkert, jeg skal have nogle liv til senere. Jeg ved godt, hvor svært det bliver senere. Ej, jeg hopper alt for tidligt. Nå, jeg kom derover. Det var fordi, det var ned ad bakke. Altså, den der sten der, den kan jeg ikke lide. Okay, jeg synes, jeg hopper alt for tidligt på de der platform. Vi får så mange af de ting, vi kan. Hop, mester! Hop! For søndag! Nu er jeg ned. Det var ikke så svært. Vi nubber lige en bane, men jeg gør vi ikke. Så tror jeg, at min tidsfornemmelse i hvert fald siger, at det var da... Nå, så fik man endelig noget. Jeg kan ikke engang huske tiden. Det er fordi, når jeg sidder i et godt selskab. Men ja, jeg føler virkelig, at der er nogen, der sidder og kigger, så ved jeg ikke.
I starten havde jeg lidt svært ved at lade spille, fordi jeg tænker, at der er ikke nogen, der ser det, der sidder og snakker i skærmen. Men jeg føler, at nogen, der så ser det. Det er bare... Det giver en meget... Det... Nej, den her bane, den er sgu dejlig. Den kan jeg godt lide. Kæft, hvor vand er egentlig godt lavet. Det lort, det røg ned. Jeg kan bedre stå bedre lige den måde, jeg lavede det på i... For at det hele tiden sige Black Ops 2. Jeg mener selvfølgelig ikke Call of Duty 2. Black Ops, man. Det er virkelig nice. Ej, det er stadig godt lavet. Men igen, men det er også, man vokser op med. Krok 1 er også fantastisk, men jeg kan bedre lide Krok 2, men det vokser også op med. Krok 2, eller Krok 1, det var noget, jeg fik senere. Det er fandme også godt lavet. Det skal jeg også spille, det er ikke det. Sindssygt. Og tak for inspirationen, Christian, hvis du ser med så langt. Jeg spiller rigtig, rigtig mange af de gamle spil. Fandme nice. Gav mig boostet til det. Lad os se engang. Okay, det er ikke en af de der... Yep. Videre. Ja, hop. Der er sgu maske på. Der er også en gul ting der. Man skal have de der irriterende. Det er simpelthen så nemt at se, men altså fuck det. Er det en lidt svær en? Det ved jeg ikke. Altså jeg går efter alle kasserne, jeg får dem alligevel ikke. Men bare... Ja. Ej! Nå, jeg var lige ved at fejle. Så engang, hvis vi hopper herop. Hopper herop. Ej, det er sgu ikke så svært det her. Og endnu en gang er Coco gavmild og giver os 2 liv, og lige giver os et vink der. Jeg sagde helt anderledes ud ved, end hun gør i de andre, men det er så noget andet. Yes, vi vil gerne videre, Coco og alle andre. Det er sjovt, man sagde, for vi er Coco. Nå. Yes. Upstream, kom så. Here we go. Skal jeg virkelig? Nå. Så er den bare skønt så. Og mig nemlig ikke om det der. Ja, sorry. My fault. Jeg tager den bare igen. Nu mister jeg min heksedoktor. Og man får sit checkpoint ind der, Coco. Det er... Ej! Ja, det sluttede her. Og så tror jeg også, vi slutter. Jeg ved ikke engang, hvor lang tid der er gået. Jeg tror faktisk ikke, der er gået så lang tid. Men... Jeg skal sætte en alarm til det her. Ved du hvad, vi tager en mere. Det. Ja, det er en boss. Hvis du, det, ved du hvad, det er godt. Vi slutter efter ham her. Papu Papu. Hvad fanden er det nu, jeg har set ham henne? Nå ja, det er Crash Bash, man. Blubber. Hop. Nå, han slår på. Slår han ikke også rundt? Jeg ved ikke engang, hvad jeg skal. Det skulle jeg så ikke. Fuck. Jeg skal garanteret op på hovedet af ham. Ja. Hvad? Nej! Ja, okay, I får den sgu lige igen. Hallo? Jeg elsker lydeffekterne i Crash Bandicoot, men det der, det var snud. Okay, YouTube. Og sorry for at snakke. Jeg er lidt amatøragtig på det der punkt, hvor jeg skal stoppe mine videoer. Men ved du hvad? Rolling Stones. Ved du hvad? Gå ind og hør noget Rolling Stones, og så se vi til næste Rolling Stones. Jeg lover ikke noget, hvornår de kommer. Jeg vil gerne lige prøve dem af, de der spil igen, og se om de virker og sådan noget. Men det her, det ser ud til at fungere rigtig godt. Så venner, vi ses i næste video. Dem, der er nye et eller andet. Ej, vi ses bare. I må have det super godt. Og så siger jeg, bye bye.